Dengang vi lavede værstedet, der var det altså på betingelsen af, at alle folk skulle have lov at komme ind og arbejde. Inden de var borgere eller arbejdsmænd eller elektriker eller hvad de var, så skulle de have lov at komme ind og lave det, de selv havde lyst til. Og så ville vi være behjælpelige i alle måder, for ikke der skulle gå helt brokket det, de lavede. Og samtidig med, så har vi haft en del skoleelever, og lige det fra børnehaveklassen fra, ja, fra 3 år vel, og så op efter til 80 eller 84. Men børnehaveeleverne der, de er meget glade for at komme hen, for de får lov helge her. De siger, hvordan de skal lave en ringkrog, hvordan de skal lave søm, og så det lige, og så får de stumpen med hjem. Og den knuger de i hånden, ligesom det var en 20-kronerseddel, de havde i hånden, når de går hjem herfra. Jeg lærte som mekaniker, men så var der ikke sådan meget at lave under krigen der som mekaniker. Så i 1943, der søgte jeg over på dieslen og kom derover som rørsmed. Og så arbejdede jeg over i 40 år som rørsmed. Og i de tider, der er der sket det gevaldigt fremskridt for, der skar vi alle rørene af med næstryger og fyldte dem med sand og kørte dem ud i essen for at bøje dem. Nu til dag, der kan man bøje dem med en bukmaskine, løber der et øjeblik jo. Og krogrørene, dem ublødede mig, og så fyldte man dem med harpiks, for ikke de skulle slå folderne med at bøje dem. Så da jeg havde været der i 40,5 år der, så var jeg efterhånden blevet 65,5 år, så gik jeg på efterløn. Og en måned siger til, at jeg var gået på efterløn, der var Helge Clausen og nogle andre, de her samlede sig over i fagforeningshuset og skulle skrive fagforeningens historie. Og så kom jeg i kontakt med dem på den måde, og så talte vi om at få oprettet et værste her, et ældre værste, eller så sagde vi, at vi gik også tilbage til 1940, for vi kunne ikke komme ret meget længere tilbage på grund af maskinerne, vi skulle bruge. Og så fik vi ved hjælp af fagforeningen, fik vi 5.000 kroner af fagforeningen til at starte med. Og at de stumper, vi samler sammen, dem placerer vi alle steder her i Hulbe, hvor vi kunne få plads, fordi vi havde ikke nogen bygning på det tidspunkt. Så lidt senere, så kunne vi købe det her værste her, og så fik vi ellers indrettet det, som vi har gjort nu i dag, lidt efter lidt. Det eneste, vi mangler, det er nogle flere gutter til at hjælpe os. Der går alt mange gamle smede her i Hulbe, men det kniver let at få lagt dem herhen. Men det kan være, at det er derfor koldt her om vinteren. En ringkrog, det er jo noget af det, der blev brugt i gamle dage til kakloner og komfurer. Jeg arbejder over i Torup, under krigen, og sådan en dag, når det var regnvejr, og bønderne de kom i smed, så stod de og gætte om øl.
Så var der en, der fandt ud af, at de skulle smede ringkrav. Og ham, der ikke kunne smede ringkraven, han skulle give øllet. Der er jo mange, de mener, ja, så skal den banke sådan ned. Men man skal jo slå Mozart først, og så sen runde dig. For det, nu sådan en komfurring. Den bliver altid hængt op på en pige, der var oppe i væggen. Og hvis man tager den, så skal der være den krav der. For ikke, at den kører ned over. Hvis nu man tager sådan en som der her, så kører den ned over fingrene. De dele, vi har ligger her, det er sådan set bygningsbeslag. Og det er fremgangsmåden, hvordan vi laver det. Og vi har lavet det for at vise, hvordan vi kan flytte materialerne. Vi har for eksempel de to ting her. Et stykke fladjern med hugger to huller i, og begynder at bearbejde det, så bliver der sådan et 8-tal ud af det. Vi har et andet del. Vi hugger to riller i sådan et stykke fladjern, bearbejder det, så vi får sådan et kors. Og når vi har det kors, så kan vi køre videre, så vi får sådan en gaffel. Det hele her, det er nærmest lavet som undervisning. Og når børnene de kommer her, så siger de gerne, når vi har stået og forklaret helt dem, det der. Det er ligesom lavet med modellervoks. Det er deres opfattelse af det. Vi har et andet, hvis vi skal lave en tohornede gaffel. Og sådan en tohornede gaffel, det er jo ikke nemt at komme til, når nu vi har lavet sådan en rille. Og så komme til at smede på det. Så drejer vi det en halv omgang. Så kan vi smede det sådan og sådan. Så er det til at komme til at arbejde med. Og når så sen vi har fået det ned i den størrelse, det skal, så vender vi tilbage igen. Det er fidusen ved det der med jern. Man kan jo trække det, man kan skubbe det sammen. Det kan jeg jo ikke lade sig gøre med et stykke træ. Heroppe på loftet, der har vi en del gamle ting, og vi har fået de forskellige gamle smeder. Blandt andet så er der her et vognlåg, som vi har komplet. Man får det fra julemanden i landets tilstand her, og så har man et bord. Man bruger form af et mindre bord. Og når det er gjort, så tager man et bord, der er et nummer større, og bruger det igennem. Og måler en gang imellem, så man er sikker på, at det passer. Når man er frem så langt, man er sikker på, at foringen passer, så har man foringen her, som man slår i. Og så er det færdigt. Når så er passen af smede, så har man et sliktøj. Og det er så gammelt, som man er nødt til at bruge det. Altså jern bliver rygløende. Og der er håndtaget, som man kan stille det på, så det tager lidt mere eller mindre. Og nu har vi noget spændende, jeg vil vise dig. Det er noget smeden han laver, fordi kørerne de var slemme til at patte hinanden, og så bliver der ikke noget med til bunden. Så laver han sådan et, der blev krængt ned over hovedet, og så fik det et stykke rev, eller hvad nu der var tilfældigvis var, et stykke bindegarn. Og så kunne den anden kone, der skulle nok flytte sig, når den kom med mulen og skulle hen og patte den. Så har jeg lært som grovsmed, og det var altså et blandet værksted, hvor de reparerer selvbindere og slåmaskiner og deslige, og vi skulle heste og lave alt forskelligt. Men hvorfor jeg ikke er inde i smeden, det er fordi det her, det interesserer mig mere, og der er to derinde i forvejen. Så der skal også være nogen herude jo. Men så fik jeg ulært, og så kom jeg ud på Nassau Skifter og var en periode derude. Og så kom jeg også på hovedbedikken, og der har jeg været 43 år. Det var lemlig arbejde dengang. Altså det var ikke alt det der mekanik, som der er, hvor der er. Altså med elektronik og alt det der.
nu passer det maskinen. Nu skal de bare så og kigge på maskinen, så kører de. Det var omvendt dengang. Der skulle man arbejde. Men det går jo også meget stærkere nu. Men jeg har aldrig haft så travlt som efter, at jeg holdt op med at arbejde. Men så var det jo, at der var tale om det her. Og der var det fagforeningen, de valgte os tre, Helge og Jørgen og jeg, til at begynde på at samle gamle værktøj sammen. For det var i sidste øjeblik. Altså, jernhandlerne, de var meget ude efter at købe alt det gamle, der lå ude i gamle smedjer. Og der fik vi jo altså lov til at tage først. Og derfor har vi fået samlet en rasende masse. Så, og så har vi gået og renoveret det, og det er faktisk et af mine hobbyer, at renovere gamle værktøj. Den drejning er fra 1910, og i 1916 i Vester Ulslev, der købte han den. Og så kunne han have bedre lave vognaksler, for det bliver mere præcist på en drejbænk, end det er, når man skulle smede den. Her på det historiske arbejdeværksted, der kommer en masse mennesker om sommeren. Vi har, og officielt har vi lukket fra november til april, men vi er her altid alligevel. Men så kommer der også nogen. Altså i den tid, der vi ser, der er åbent. Men vi har haft over 2.000 besøgende i sommerperioden. Så det går ganske godt. Det eneste, det kniver lidt med, det er økonomien. Der siger, at gammel kærlighed ruster ikke, og det gælder mit forhold til den maskine her. Jeg kom i lære i 1944 og startede min tilværelse på lærepladsen med at regne rundt som arbejdsdreng op på tegnestuen. Og da jeg endelig kom i værksted, så blev jeg jo i grovsmagen og stod og tævede med forhånden fra morgen til aften, da man skulle spare på elektriciteten. Altså inden jeg slap fri af det der helvede der, så kom jeg ud og blev sat til at køre med sådan en maskine her. Så det er den første maskine, jeg betjente som lærerdreng. Og alle var med sundhed, for vi havde kun tre af dem på virksomheden, så der kunne ikke være mere end tre lærerdrenge. Og man måtte se ned til sit arbejde. Det var den eneste plads. Så da jeg fik også bord, der stod sådan en gammel fyr ude i regn og sne, og så meget rusten ud, så fik vi der bjerget den og kørte den her hjem og pulser den af og kørte den kører klar. Så det er rent nostalgi. Så må du bare vente til hjemme, jeg skal til Præmie, hvis du er røg. Jeg sagde, at jeg skulle have revet tænder ud på mandag. Hvad tror du ikke, de siger, når jeg kommer i dag? Vil de gang? Jeg får ikke for lidt. Nu har jeg gået og snakket om det de sidste 8 dage, du skal overhovedet se. Ja, du har rystet mig. Ja, er det ikke dig, der udsætter det hele tiden? Nej, det var Susanne. Ah, ja, det passer ikke. Det var Susanne, der ringte, fordi de kunne ikke nå at blive færdig med en ny del. Det er så udmærket her lige, for der han skal filmes. Så skulle du have haft det. Har du behandlet at pille ved Sjæber? Nej.
Der er der nogen, der har kørt stål længere ind. Ja, det er da mig, så har jeg pillet. Ja, det er rigtigt. Du var ikke kroner. Du har da kørt dig fri af blokken. Ja. Jeg tror, jeg ikke kommer ham igen. Sådan er om du kommer til at lægge en sæle, når du har rørt ved det. Så de kan se, at du har været der. De kan bare holde fingeren fra min sæle. Da vi fik lavet det her værksted, jeg gik ind i en madderfyn og klem, for det har altid fascineret mig, smedehåndværket. Og derfor startede jeg også her med at lave næse om skorstenen, så vi kunne få lidt ild på. Og da vi så har stået øverst lidt, så ville jeg gerne se, hvad det kunne. Det kunne præstere, vi havde lavet en masse beslag og låse til kirkedør og sådan forskellige andre ting. Men nu vil jeg prøve at se, om jeg kunne eftergøre et stykke fra vikingetiden. Og da så jeg kom til at læse en artikel om den der mammenøkse, så tænkte jeg, så vil du da lave. Kun ved brug af de værktøjer, som var tilgængelige ved om tusindskiftet den. Og så kan man sige, hvad har der rørt sig i hovedet på den mand, der har lavet det design eller motiv, eller hvad vi skal kalde det. Og min tolkning, det er en blæksprutte, som der er en af de har set til søs en gang. Og så er den jo blevet til et fabeldyr, når man kom hjem og fortalte om den. Thank you.
jeg kan fortælle om motoren, at den er bygget her på Holeby Diesel i 1935 til Lejre Vandværk ved Roskilde og pumpet vand til København. Den har vi så senere her for halvanden år siden fået hernede fra ærerne derfra udlånet til vores, for at det skal bevares, da vi synes, det er en pæn gammel motor med nogle år på banen. Og krumtermen og svinghjulet samlet, det var i alt 3 tonsværker. Og så bundkarret, det stod over i specialafdelingen, der skulle gøres rent. Og inden vi kunne få det over og få bygget op. Nu vil jeg sige, der har stået en motor her, førhen i det gamle elværk, som har været her, af samme type, så vi fandt det gamle fundament. Og der har vi så sat den her op på. Skal vi prøve at starte den?